startede, da jeg var barn, hvor min mor hun tog mig til Fanø på ferie. Og hun kunne aldrig finde noget. Hun gik altid lidt efter rav. En dag så gik jeg sammen med hende, og så fandt jeg sådan et ordentligt gult stykke rav. Så blev jeg helt febrilsk. Og hun blev selvfølgelig glad, men hun blev også stang misundelig, det er klart. Men det var nok der, det startede. Det var det første gule stykke rav fra Fanø. Men med konkurrence, der er ravsamlerne, vi er jo også vi er et specielt folkefærd, og vi færdes både nat og dag langs kysterne. Og når man møder hinanden, så har man det sådan, man spørger, har du fundet noget? Og så har man altid de store stykker, dem har man sådan i den ene lomme, ikke? Så har man de her små stykker her i den anden lomme. Så siger man, skulle jeg ikke fundet noget særligt i dag, jeg har fundet sådan lidt smålort her. Hvad med dig? Har du fundet noget? Ja, jeg fandt, så hiver han også et par stykker op af samme størrelse, så står man samtidig med den anden hånd og knuger den her sådan helt sådan. Jeg har den store i min hand, den skal han ikke vide noget om. Det ligger så tit lige på toppen. Den her det er det største, jeg har, tror jeg nok. Nu er den sådan helt mørk i det. Det bliver den, når den er tør, ikke? Når den er våd, så skinner den. De store stykker, de kommer ind helt alene. Dem kan man ikke regne ud, hvor kommer ind. Så der blev jeg forbavset. Der blev jeg rigtig glad. Der råbte og skreg jeg faktisk ud i luften og takkede Gud meget højt. Tak! Yes! Yes! Det er mit! Jeg fandt det! Det er lidt ligesom at være sådan en stenaldermand, kan jeg forestille mig, eller sådan en samler, som de var dengang. Ligesom at kunne skaffe noget, eller ligesom, nu er jeg også lystfisker, det der med at komme hjem med en fangst, og så tilberede den og spise den, ligesom at være selvforsynende på den her måde. Det er ligesom at have fået en gave fra naturen, og på den måde føler jeg mig ikke alene med det, eller føler mig forbundet med det. Men jeg har også begyndt at filme, at filme de der fangster, jeg gør mig, ravfangster, jeg gør mig, og dele dem på Facebook og sådan noget. Det er meget, meget muntert en gang imellem. Men det skal jo helst ikke deles med for mange, så de udfritter mig om, hvor jeg har fundet det. Kan det være rigtigt? Er det rav? Hvor er det sindssygt. Fuck, man! Der er aldrig nok rav. Altså, der er aldrig nok. Ligesom i de der Hollywood-forerne. Altså, man kan aldrig få for mange diamanter, som hun siger, den ene af dem. Altså, jeg siger også, man kan aldrig få for meget rav. Altså, det er aldrig nok. Skal have mere. Mere.